kiss for you. Ved du så, hvad den ene ko sagde til den anden ko? Den sagde, mu. Hvad laver du, Emil? Hvad Emil, ikke dine dårlige jokes der. Please, spar os for dem, okay, Emil? Prøv at, gutter, I behøver sikkert at lytte til ham. Altså, han er bare en, der tror, han er sjov, så bare... Ej, tak. Okay. Nu hopper vi lige herhen. Velkommen til den her video her i dag. Og vi snakker lidt stille, fordi at det kan være, at det der med Djokovic er lige ved at følge efter os. Vi kan også, Emil. Ja. Ej, hvilket han er bag dig? Ej, det er han ikke, Emil, fordi jeg kan se bag mig lige nu. Åh, hej. Så ja, i hvert fald, så ja, vi er simpelthen på flugt fra Dampe Tukusita, og vi har faktisk kigget lidt på jeres kommentarer fra sidste Dampe Tukusita video, og selvfølgelig, hvis I ikke har set den sidste, så ja, fordi der er nemlig mange af jer, der spurgte, om der ikke snart kommer en op, og vi smed jo en op her for nylig, så hop da ind og se den, hvis I ikke har set den, der er sådan op i kortet et eller andet sted. Ikke også, Emil? Mm. Ja, lige præcis. Men velkommen til, vi skal i dag, ja, bare på flugt fra Dampe Tukusita og sådan noget der, og bare, ja. Det kan være, at vi kommer til at møde dem. Ej, men der var faktisk mange af jer derude, som sagde, eller som skrev på vores sidste video, at I så Dampe Tukusita, og at I så Dampe Tukusita og hans kæreste. Dam, dam, dam. Og nu har vi med Dampe Tukusita før. Så det kunne man... Hvad laver du, Emil? Ja, jeg vil bare sige... Og så skrev jeg bare det der til sidst. Okay, nå, i hvert fald, så kan det jo være, at vi møder Dampe Tukusitas kæreste i dag. Det ved vi ikke, men i hvert fald, I er en utrolig god hjælp. Så hvis I ser dem i videoen et eller andet sted, så skriv det ned i kommentarfeltet. Fordi så ved vi nemlig, hvor de er. Der var nemlig en af jer derude, som havde skrevet, at de så Dampe Tukusita og hans kæreste mod syd. Og Emil, du har en rimelig god sans for sådan nord, syd, øst og vest ting. Så hvor skal jeg hen? Ja, jeg trykker jo bare F3, Mikkel. Nå. Og så syd den her vej. Er det den der? Vent, Emil. Vi skal lige hurtigt have vores crafting table med. Det er vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Okay, mens vi lige hurtigt løber den vej af der, så ja, så vil vi gerne nævne en af jer derude, fordi vi plejer jo altid at nævne en af jer derude i vores videoer. En af jer derude. Som subscriber. Ja, som subscriber til vores kanal og skriv en kommentar. Så ja, husk at subscribe og skriv en kommentar. Personen vi vil nævne i dag, det er Magnus Panda, som skriver, godt arbejde, drenge, ligesom altid. Ta-da! Og mange tak, Magnus, det er vi virkelig, virkelig glade for at høre. Og ja, det er, ja, du er så sej, Magnus. Husk på, at hvis du, der har siddet med, også godt kunne tænke dig at blive nævnt, så bare subscribe. Det kan du gøre inde på kanalen på den der røde abonner-knap. Ikke også, Emil? Emil, hvor er du henne? Emil, hvor er du? Ved du hvad, det derovre? Emil, hvor er du henne? Emil! Nej. Ikke lige på det her tidspunkt. Ej, nej. Det går ikke, det her. Og i 100p, han er løbet den der vej. Ved du? Og nej, han kan ikke være faldet i lave, han kan det. Okay. Ej, jeg er jo nærmest tvunget til at løbe derinde nu. Nej. Hvad er det her? Det er helt lyserødt. Hvorfor er det lyserødt? Og der står EC ude foran. Hvad står dæmonen for? Det kan da være, at I derude kan komme med forslag til, hvad det der EC det kan stå for. Jeg er lidt bange lige nu, faktisk. Emil? Hallo? Så det? Emil? Er du herinde? Nej, hvad? Så det... Hvad? Emil, jeg kan høre dig. Emil? Jeg kan høre dig denne vej, tror jeg. Denne vej måske. Nej, det var ikke dig, Emil. Det var ikke Creeper. Øj, væk med dig.
Wait, what? Den sprang lige. Den sprang hul her. Vent, der er sådan nogle spor. Vent, hvad? Hullet, som ingen vil være i. Okay, så gider jeg jo ikke at gå derned i. Hvad? Okay, Emil, han er dernede. Men jeg gider ikke. Emil? Emil, hvad laver du? Emil? Hvad laver du? Jeg ser, hvem der er til det. Hvorfor? Op. Sådan. Hvad var det der, Mikkel? Hvad var det der? Det ved jeg ikke, men du står der i lyserødt tøj og lyserøde blomster og alt muligt. Hvad lavede du, Emil? Jeg blev taget til fange. Jeg tror, det var Damatukushi, deres kæreste, der, Emil. Det tror jeg ærligt talt, det var. Og hendes hus. Det der, det var ærligt talt lidt mærkeligt, men jeg var slet ikke ved mig selv. Prøv at se her. Nej, Emil, den siger, vi skal op der. Det er da ikke ui, Emil. Hej, Mikkel. Hej. Så er vi op nu. Så der. Op, Emil. Op. Mikkel, du trækker mig ned. Nej, jeg gør det ikke. Så der. Åh, gud. Hvor er vi henne? What, der er god udsigt herop. Hvad så? Hvor er vi henne, Emil? Op på en ø. Åh, nej. Er det her det så? Nej, der var ikke noget. Hvad så, Emil? Åh, nej. Wait, what? Åh, nej, jeg tør ikke at gå derind, Emil. Har sværet klar, Emil? Har sværet klar? Har du det klar, Emil? Er du klar? Nej, Emil. Hvad så, Emil? Okay. Var det dermed, du... Hej! Du skal ikke... Nej. Jeg har de her blomster fra din kæreste af til dig. Nej. Kom ind, skynd os ud. Så kan det være, vi bliver gode venner med... Der. Så der. Ej. Hvad så, Emil? Ja, Emil, vi bliver nødt til at hoppe. Nu regner det, Emil. Det er så nederen. Kom. Men jeg tror faktisk ikke, de følger efter os mere. Det tror jeg heller ikke. Bare kom, Emil. Jeg tror, det der det er deres hjem, og at de har fundet hinanden igen. Ja, det kan godt være. Så ved vi, hvor deres hjem er i hvert fald. Okay, kom, Emil. Husk, at det er en del af Trier-familien. Subscribe dig lige til kanalen. Altså, gør det da lige. Fordi så har du mulighed for mad. Så har man mulighed for at blive nævnt i vores video, og så får jeg også bare besked, når vores video kommer op og sådan noget der. Så kan I jo være første til at se den, og alt sådan noget der. Og så kommenter lige, hvis I så, der er min tukusita og sådan noget. Ja, det ved jeg dog ikke, om I gjorde, fordi at de var der i, men hvis I gjorde, så gør det da lige. Og vi er jo faktisk mega, mega tæt på 90.000 subs, så subscribe det lige til vores kanal, hvis du ikke allerede har gjort det. Det kan du gøre lige her. Og så kan du se en af vores andre videoer, som er så nice. Altså klik, gå ind og se den, den kan I se lige her. Og så husk at gå ind, der skal være plads til alle, ikke også, Emil? Yes, vi ses. Hej.